Kan du give et eksempel på nogle af de problemer, I har eller har haft med Værebro-banden? Skyderierne er jo nogle forholdsvis store problemer. Og det er jo ikke alene Værebro-banden, det er jo også fordi, der kommer noget udefra. Men det er jo deres kriminalitet. På alle områder, både for skyderierne, men også deres narkosalg og truer folk til at lave penge for dem. Og der er en bred vifte af problematikker, som handler om kriminalitet. Hvor ofte er der konflikter i Værebro, hvor I bliver nødt til at gribe ind? Det er jo rigtig meget spørgsmål til politiet. Lige nu er der rigtig stille og roligt. Så det er lidt i perioder. Der har jo været en periode for ikke så længe siden, hvor der skete rigtig meget derude, men hvor meget politiet sådan helt konkret har grebet ind. Det er nok lidt svært for mig at svare på i virkeligheden. Men det er op og ned. Hvilken slags hjælp tilbyder I bandemedlemmer, der gerne vil ud af deres bande? Det er jo rigtig individuelt. Det kommer an på, hvad det er for en problematik vedkommende har. Men man kan sige, for dem alle er sikkerhed jo gældende, som er politiets opgave at finde ud af, hvor skal de være, hvor kan de være. Skal de i safe house, skal de bo i en almindelig lejlighed, hvor skal de være i. Der er også nogen, der skal i en kortere periode være i et safe house, og de fleste skal jo på et tidspunkt gerne kunne begå sig i det normale samfund. Så er der også rigtig mange, der har misbrug, som har brug for misbrugsbehandling, psykiatrisk behandling. Økonomi er også en vigtig faktor. Der er rigtig mange af dem, der ikke er vant til at styre en helt almindelig økonomi. Nogle af dem er jo vant til at have rigtig, rigtig mange penge, og skal jo så gå ned og have ikke så mange penge. Det skal de have noget hjælp til. Så kan der være job og uddannelse. Der er der også rigtig mange, der skal have hjælp til. Der er få, der har job i forvejen, men der er også rigtig mange, som er på kontanthjælp og skal videre i systemet på en eller anden vis. Så har vi en del unge, som også har brug for noget social støtte, hvor vi iværksætter fast kontaktperson. Så det er helt individuelt, alt efter hvor gamle de er, hvem de er, og hvad de har med i bagagen. Det kigger vi på. Men overordnet for dem er jo, at vi skal støtte dem i at komme ud af kriminaliteten og banden og kigge på deres sikkerhed. Det er det, vi kigger på allerførst. Hvordan vil I sikre, at banden ikke vil forfølge det tidligere bandemedlem? Man kan sige, at det kan vi jo aldrig sikre. Det vi kan gøre, eller det som politiet gør, er at sørge for deres sikkerhed så godt som overhovedet muligt. Og det er jo ved at vurdere deres trusselsbillede. Politiet har nogle efterretninger, hvor de går ind og kigger, hvad er tilhørsforholdet til den her bande, hvor truet er de. Og det kan også være, at der er noget historik omkring, at de er blevet forfulgt, eller er blevet fanget af bandemedlemmerne tidligere, og har været udsat for vold eller andet. Så det er jo sådan en vurdering, politiet laver i forhold til deres sikkerhed. Og alt efter den vurdering placerer politiet og jeg i samarbejde dem væk. Nogle skal til Jylland, nogle skal til Lolland-Falster, og nogle kan godt blive i kommunen. Det er helt forskelligt, så det kan vi kan aldrig sikre, om de forfølger dem eller ej, men vi kan sørge for, at de kommer så langt væk som overhovedet muligt, hvis de bliver alvorligt forfulgt. Der er der nogle andre, der. Hvad får folk til at blive medlem af sådan en bande? Det gør der rigtig mange ting. I Værebro-parken tænker jeg, at det handler rigtig meget om, at man bor derude. Man er vokset op derude. Det er rigtig svært at skulle vælge noget andet. Mange af dem er i familie med hinanden. Og så er der også rigtig mange, der kommer fra nogle socialt svære vilkår i familierne, som gør, at det er det, de vælger. Det er der, der er noget sammenhold, det er der, der er noget anerkendelse. Mange har også deres skoleforløb er problematisk, så det eneste sted, de duer til noget, det er i banden. Men det kan være, det er vidt forskelligt. Der er jo også mange, der synes, det er rigtig rart med de hurtige penge, og det adrenalinkick, det giver det er forskelligt. Men jeg synes, det der, hvis jeg skal sige noget om dem, jeg har kontakt til, det der er fælles for dem alle sammen, er de sociale, dårlige opvækstvilkår, de har haft.
og deres skolegang, dårlig skolegang. Bandekonflikten har nu raset i 3 måneder, og Rigspolitiet har registreret, hvor mange skyderier den har ført med sig. Indtil nu har der været mindst 21 bandeskyderier her i 2013, viser politiets statistik. Og allerede nu har der altså været flere banderelaterede skudepisoder i 2013, end der var i hele 2012. Nu står forældrene til et af bandekonfliktens mange skudofre frem og fortæller om deres tab. Sønnen Jonathan blev skudt for præcis 3 måneder siden. En nedskydning, der netop fik bandekonflikten til at blusse op. En far kigger på sin søns værelse. For 3 måneder siden mistede han sin 19-årige søn Jonathan, der blev skudt og dræbt som første offer i den seneste bandekonflikt. Det var totalt uvirkeligt at blive kontaktet og få at vide, at ens søn blev dræbt. Med drabet på Jonathan blussede konflikten mellem flere store københavnske bander op. Siden er der blevet skudt mindst 21 gange. I alt er 2 blevet dræbt og adskillige såret. De drabsmænd, de har ødelagt min søns liv, men de har også ødelagt rigtig meget af vores andres liv. Det tror jeg simpelthen ikke, at den, hvad skal man sige, det tror jeg simpelthen overhovedet ikke, at de har tænkt så langt. Så det vil jeg gerne bede dem om, at de tænker sig rigtig godt om, hvor meget de kommer til at ødelægge for hinanden og for andre mennesker. Drabet på Jonathan er stadig ikke opklaret, og politiet har svært ved at få folk til at vidne. I forhold til drabet på vores søn, så har politiet mødt en mur af tavshed. Der er simpelthen ikke nogen, der tør at sige noget. Og det er jo meget skræmmende, at man er nået derhen til, hvor at det foregår på de her banders præmisser. Indsatses bedre. Det her, det handler altså ikke om integration. De mennesker, der bor ude i Vollsmose, om I vil eller ej, de er sgu danskere. De er født i Danmark, flere af dem. De er opvokset i Danmark, og de er en del af det danske samfund. Vi kunne i dag læse i Ekstrabladet, at en flok rockere kom maskeret ind på Hvidovre Hospital og fik personalet på grund af deres adfærd til at lukke børneafdelingen. Hvis man skulle bruge din logik, Christian Tulsendal, så vil man stille spørgsmålet, er det en del af dansk kultur? Men det er ikke den logik, jeg vælger at bruge. Jeg vælger at sige, selvfølgelig er det ikke dansk kultur eller indvandrerkultur eller hvad det er. Vi har med en flok hardcore kriminelle at gøre med bander, og der skal altså en bandeindsats til, uanset om man hedder Hassan eller om man hedder Peter. Og i forhold til de yngre grupper, der skal man passe på, at de ikke går hen og bliver tiltrukket af de hardcore bander, fordi de føler sig udsatte, som Mohammed blandt andet er inde på. Og det er der indsatsen skal være. Så jeg er helt enig med Peter Rahbæk Juhl. Vi skal tackle det her, som vi har gjort. Vi skal slå hårdt til, og så skal vi altså tage hånd om de udsatte grupper, som så er det, jeg kalder følgerne, som så er sårbare og kan følge med banderne. Lad os lige få et svar fra Christian Tulsendal, og jeg kan jo sige, at man har nok opdaget grund til at rende rundt med den her mikrofon. Det er, at vi har nogle lydproblemer, vi har ellers monteret med mikrofoner, det beklager vi naturligvis. Men så får du lidt længere tid til at tænke over svaret, Christian Tulsendal. Det kan du måske godt bruge. Nej, jeg synes, det er at fornægte virkeligheden, som den er. Altså, hvis man ikke kan se, at der i Danmark har udviklet sig parallelsamfund på grund af den indvandring, der har været til Danmark gennem de sidste 3 årtier, så er man jo blind over for den udvikling, der har været. Og så kan man jo godt sige, at en del så får dansk statsborgerskab, fordi Folketinget enten bevilger statsborgerskab, eller man så er børn af folk, der har fået dansk statsborgerskab, så er man jo selvfølgelig danske statsborgere i terminologien, så er man dansker. Men det er jo ikke noget som helst at gøre med, at den baggrund, man kommer med, den er anden etnisk
Latifa, hun er ordentligt syg. Latifa, hun er ordentligt syg. The Ghetto News, direkte fra Blokken G. Hør her er alle perler og kartofler. Alle ved, hvis man skal have magten, skal man være medlem af en bande. I dag skal jeg ind og besøge verdens største og mest magtfulde bande, politiet. Sker der alt sammen? I dag skal jeg interviewe Carsten Andersen, så kig med i vores interview og lære en hel masse og skrive nogle ting ned, hvis det er vigtigt. Hvad sker der, Carsten? Fortæl mig lige en gang, hvis jeg skal være medlem. Ja, hvis du skal søge ind til politiet, ja. Hvad kræver det? Det kræver for det første, at du har en rigtig god skoleuddannelse bag dig. Du skal også op til nogle forskellige fysiske prøver. Fysiske prøver, du ved? Ja, der skal man kunne lave en hel masse. Jeg har en lille karim, jeg kan øve på. Det der med, at vi har jo magt, det er jo rigtigt. Politiet har jo magt. Men vi har meget mere brug for nogen, som er gode til at stikke fingeren i jorden og snakke godt med folk. Stikke fingrene i jorden? Ja, du ved, at man sådan kan forstå, hvad det her handler om. Og, ja. Stik fingrene i jorden, så finder du spor. Fordi nogle gange så kraver det den, du ved, bare lige dækker den. På et tidspunkt var jeg i BGP-pladsen, ikke? Mm. Så lige pludselig jeg så nogle børn køle sten efter politibiler. Det er ikke godt, det der. Nej, det er vi ikke særlig tilfreds med. Så du ved, mig tænker, stakkels politiet. Du ved, de begyndte at miste magten stille og roligt. Det de har brug for, det er en motherfucking tank, du ved. Sæt noget Tupac-musik i baggrunden, køre ind igennem pladsen. Stille og roligt. Bare lad den der rundt. Gå igen. Tror du ikke folk, de får sygt meget respekt? Det er jeg ikke sikker på. Hvor lang tid tager det at blive lært op til at være politi? Det tager en 3-4 år. Så er du færdig. 3-4 år? Ja, alt i alt, så går det. Fuck, men det tager et halvt år at blive medlem hos Black Cobra. Ja, men det er jo også derfor, der er forskel, jo. Du nævner noget med, at man går ud sammen. Man holder sammen, du ved, man har det her hus, ikke? Det gør man jo også i bander, der kan du selv se. Man har regler, du ved, man har en boss. Man holder sammen. Det kan selvfølgelig være rigtigt. Hvorfor hedder det så ikke Blot eller Crips i stedet for politi? Nu hedder det jo ikke det, fordi alle skal jo vide, hvem det er, de skal henvende sig til. Blot? Latifa, hun er ordentligt syg.